Velkommen til et mindre filosofisk hjørne, del 6, og det er den her gang, det drejer sig om mine møder med den franske filosof, Michel Foucault. Og Michel Foucault, det vil jeg gerne være ærlig at sige, havde slet ikke hørt om, mens jeg læste på Københavns Universitet. Det var egentlig meget tankevækkende, at han dukkede slet ikke op i horisonten. Jeg ved ikke, hvad det skyldes. Måske skyldes det dem, der var ansat der. Måske skyldes det, at nogen ikke mener, at han som sådan er filosof, mere sociolog eller historiker. Det er jo et skisma, som vi kommer tilbage til, jo tættere vi kommer på vor tid her. Jeg registrerer ham nu i midlertid som en filosof her i forbindelse med mine møder og et mindre filosofisk hjørne her. De her dele, den her føljeton. Jeg vil lige sige, at når nu er vi nået til nummer 6, så har jeg også haft mulighed for lige at se de 5 forgangne, der ligger på YouTube nu, og der er der også, gudskelov, andre, der har. Så jeg kan se, at der opfordrer ligesom nogle bemærkninger, og også nogle måske selvhøjtidelige selvforståelser også. Men jeg kan se, at der er ligesom en forskellighed, ikke kun i tid, men også i forhold til teknik, i forhold til, nu har det faktisk lykkedes mig jo at få lyd og billede synkroniseret. Jeg har nogle andre uploads, hvor det ikke rigtig lader sig gøre, men det har også en helt anden grund. Men det kan man lige tjekke under tematikken arbejdspatologi part 1-6. Men ikke desto mindre, så kan jeg se, at der er lidt forskellige ting, som ikke rigtig var tænkt i udgangspunktet. Men sådan er det, når man starter en proces, og man med vilje lader sig gribe af, hvad det er, der opstår i løbet af den her proces. Så er der nogle af stederne, specielt den omkring Hegel, hvor jeg vil ikke sige, at jeg fortaber mig, men jeg går ligesom ind i det på en anden måde, end for eksempel med min første med Heidegger, som jo faktisk også kun var 10 minutter, og Hegel er jo blevet langt over en halv time, jo, det indslag der. Der er også noget med lyset og mørket osv., og, så videre, og det er sådan set, fordi jeg ikke eksisterer, er historisk. Altså, det er jo ikke sådan et studie, hvor jeg sidder og nøjagtigt den samme, ligesom en nyhedsoplæser, som man ved jo aldrig, om de har et liv ved siden af, fordi de er altid den samme. Og det er kun enkelte steder, hvor de ligesom falder igennem, og det bliver selvfølgelig også husket. Her er jeg jo, jeg optager det her på forskellige tidspunkter af døgnet, og nogle gange er der bedre lys end andre gange, og ja, sådan må det være. Altså, det er en del af det at være til som menneske, og jeg synes, det er sådan set meget fint. Men det er der nogen, der bemærker osv. Jeg tror, den her optagelse her, der er pænt meget mere lys på og sådan noget. Det er også noget med energiniveauet og sådan noget. Det er lidt forskelligt. Jeg synes, man skal smage på, hvad der siger, ikke noget forskelligt. Men jeg vil da godt sige tak til alle dem, der allerede nu har kommet med en god portion velmenende råd om, hvordan man også kan opdatere det og optimere det, som det hedder, ikke? Men lad os lige komme tilbage til det drejer sig om her i del 6. Det drejer sig om Michel Foucault, og som sagt, jeg vil betegne mig som en fransk filosof, og der sker jo noget i forhold til ja, både mit eget liv, fordi at han er jo en, der først dukker op i min horisont, mens jeg er langt efter, jeg er færdig på Københavns Universitet. Vi er på den anden side af år 2000, og det vil sige, at jeg har været beskæftiget på forskellige vis, og har været ansat på forskellige vis ud i det filosofiske, sådan i hvert fald 4 år, og jeg har været optaget af det i måske sådan 13, 14, 15 år. Og det er nok først og fremmest i forbindelse med, at jeg bliver hyret ind på Syddansk Universitet, på Odense Universitet, kalder jeg det, og skal forelæse i et fag, som hedder noget retning af fransk filosofi i efterkrigstiden, eller poststrukturalistisk tænkning osv. Og der har vi jo mange spil allerede der, ikke? Og mange af dem kender jeg knap nok, men jeg er sådan begyndt at lure omkring, ikke? Og sige, at jeg er blevet sådan lidt udråbt som en heideggerianer, selvom jeg ikke synes, jeg var det, fordi samtidig er jeg også ansat på CBS. Og der møder jeg jo også nogle, det jeg vil kalde nogle Foucaultianere. Der er også andre, der er også Luhmannianere og så videre, men altså lad det nu ligge. Og der skal man også lige nære sig en smule, nævnte jeg det med Kierkegaard i forbindelse med den del, at altså, Foucault er jo stadigvæk op i tiden. Man kan sige, hvem er egentlig kantianer i dag? Ikke? Altså, er det inden at være kantianer eller hegelianer? Altså, kierkegaardianer vil man formentlig måske altid være, specielt hvis man er dansker, og man er optaget af filosofi på forskellige vis. Foucaultianer er jo en af de hvad kan man sige, store trends, der har rørt sig pænt længe, faktisk rundt i vores universitære landskab, specielt nede på RUC, jeg tror også, selvfølgelig også på CBS, men jeg tror også måske Aarhus Universitet også, ikke? Og andre steder, Syddansk Universitet også. Og ja, man kan være lidt fræk at sige, at Foucault er opium, det er der nogen, der har sagt, er opium til intellektuel. Der er ligesom noget, som jeg vil ikke sige dulmer, men som på en eller anden måde får en i gang med noget andet. Nu vel, jeg bliver ansat der og skal undervise i det, og der må man sige, at jeg kommer ind i rigtig mange
franske tænkeres forfatterskab. Der er, vi har jo Lyotard, altså vi har jo Baudrillard, nogle siger han også sociolog, men Baudrillard er jo interessant. Vi har Derrida, vi har selvfølgelig Foucault, vi har Deleuze, vi har... ja, hvem har vi ellers at komme tilbage? Nogle af de der store, vi har selvfølgelig Sartre som en af de sådan, første, der bærer, så at sige, arven videre, og nogle siger fra Heidegger ind over 50'erne og 60'erne, altså efter krigstiden der. Kommer tilbage til nogle flere, der er flere end dem, jeg lige har nævnt, ikke? Men det er i hvert fald nogle af dem, og på et tidspunkt, så skal jeg så til at læse Foucault. Jeg er jo stadigvæk nede på Robos på det tidspunkt, og der har jeg besluttet mig for simpelthen at prøve at lave en undervisningsgang, faktisk en hel weekend, ikke? Det er i det tilfælde på den åbne uddannelse, der er en hel weekend, hvor jeg vil arbejde med at invitere de såkaldte kursister og deltagere ind på en foucauldiansk tankevirksomhed, ikke? Og hvad er det, jeg møder der? Hvem er det, jeg møder? Jeg tror, at den første, jeg finder, som er interessant og som støtter mig lidt i det, det er den formentlig den norske forfatter her, Dag Hede, som udgiver en bog, eller den bliver oversat formentlig til dansk på Museum Tusculanums forlag, der har vi hørt om før. En introduktion til Michel Foucault. Og der kan man se allerede der, Michel Foucault, han er jo han er jo skaldet, kan man se, ikke? Og han har også briller. Og det tomme menneske, ikke? Det er jo super gribende med det samme. Og den synes jeg faktisk er rigtig god. Den har jeg sagt lige siden. Det er en rigtig god indføring, hvis man er lidt på herrens mark i forbindelse med at få finde ud af, hvad søren er det, der er gang i der. Der er jo utrolig mange spændende. Vi kan bare tage nogle af indholdsfortegnelsen, der selvets historie, subjektiveringer, ikke? Magten, den genealogiske metode, subjektiveringsmekanismer, det vidensproducerede menneske, det diskursive subjekt, magt og diskurser, ikke? Det seksuelle subjekt, det disciplinerede subjekt. Okay, så... der må man sige, at vi kommer ind i noget omkring subjektiveringer, noget omkring magt og noget omkring viden. Og ja, og vi er oppe i tiden, vi er jo oppe i 60'erne, vi er 70'erne. Altså Foucault, han er jo fra, han er fra vor tid. Altså han dør i 1984, han dør AIDS. Nogle alle frækker siger, at når man Foucault, der er en skaldet bøsse. Han var homoseksuel. Han var faktisk også en filosof, som opererede på gaden. Altså, jeg har da set billeder på nettet, hvor han er ude at demonstrere med en megafon og sammen med Sartre i øvrigt, ikke? Og Deleuze, de var kollegaer og venner og så videre på forskellige vis. Og han er sådan en aktiv filosof. Altså, så vi har også bevæget sig helt væk fra, fra den universitetsorienterede filosof i den her forstand, ikke? Altså, godt nok er jeg for god ansat på universitetet, og vi skal senere komme tilbage til hans tiltrædelsesforelæsning som professor i 1970 og så videre. Men indtil videre, så... har vi Foucault også på gaden, altså hvor man ligesom har sådan der Kant og Hegel og den tyske store tradition der, ikke? Der sker jo noget der, ikke? Og vi har selvfølgelig også Heidegger, ikke? Men altså mit sjette møde med en filosof, der virkelig ved noget, det er altså Michel Foucault. Og det finder jeg så ud af senere, det er også, kan man sige, en bevægelse fra identitetstænkningen, kan man sige, til forskelstænkningen. Jeg husker også svagt, at jeg havde noget Søren Gosvig ude på Københavns Universitet. Jeg tror, jeg kom tilbage, da jeg tror, jeg var færdig. Men så hørte jeg, at han havde noget omkring fransk filosofi på overbygningen, som jeg fik lov til at komme og lytte lidt til. Ikke? Og det er forskelsbegrebet, der kommer i spil på mange forskellige måder. Og den første, da jeg skal til at undervise det, så kører jeg simpelthen ordene og tingene. Ordene og tingene. Fantastisk flot. Spektrum. En arkeologisk undersøgelse af videnskaberne og mennesket. Michel Foucault. Og det er jo en... god stor bog på knapperne op, 400-500 sider. Og det må jeg sige, den sidder, jeg lukker mig fuldstændig ind, jeg sidder og læser den i en uge, tror jeg, og er vildt grebet af hans sprogstil, det er enormt smukt, det er meget smukt, det er æstetiseret til sit sublime punkt nærmest, ikke? Vi kan bare tage kapitel 9, som jeg synes er meget interessant. Det er mennesket og det dobbeltgængere, sprogets genkomst, kongens plads, endelighedens analytik, det empiriske og det transcendentale. Det er der, vi er omkring det moderne, vi er omkring Kant også. Kognitivet og det utænkte, tilbagetrækningen og oprindelsens genkomst, diskursen og menneskets væsen og den antropologiske søvn. Det, jeg synes, kapitel 9 er utrolig spændende kapitel i den her bog. Men jeg vil sige, at man skal læse den ud i en, ikke? Men den har selvfølgelig en helt anden type formuleringer end Hegels åndsfungi. Jeg vil heller ikke sige, at det som sådan er et hovedværk, altså er hans hovedværk, det er en af hans store værker, det er der, hvor han skriver om den videnskabelige diskurs, kan man sige, udviklingen, ikke? Man kan bare slå op på side 365, altså så hører man sådan nogle taget i en sammenhæng. Min talende tankes spinkle kæde, markeret gennem kroppens rumlighed, begærets opslået gab og sprogets tid, den noget radikalt andet, identitet og forskel mellem det positive og det fundamentale.
Ja. Den er rigtig god. Jeg finder ud af, at han har skrevet rigtig mange bøger. Men man kan sige, at altså, efter jeg møder ham første gang igennem den bog der, så er der jo kommet, altså, jeg har Anders Fogh Jensen, som jo har skrevet ikke for ikke så lang tid siden, Mellem ting for kursfilosofi, udgivet på et lille forlag, jo, det er jo interessant, som normalt blot oversætter, så at sige, filosofer, så har han faktisk udgivet en dansk filosof i 2005, som jo er, må man sige, meget flot og gennembearbejdet gennemgang af Foucaults temaer. Altså vi har det med ledelsesbegrebet også, selvledelsesdispositiver, styresystemer, det synlige og det sygelige, det normale og det patologiske, det sigelige og det synlige, tanken i blikket, den historiske epistemologi, den er rigtig god, den vil jeg nok sige. Vi har selvfølgelig også sådan nogle her som dem her, den er jo ikke dum heller ikke. Luhmann og Foucault til diskussion. Perspektiv, magt og styring. Og der begynder at dæmme noget, og så har vi på dansk grund, har jeg nævnt tidligere en anden del. Svea Raffensø, som sammen med Marius og Morten skriver den her. Foucault, stor flot hardback. Det er helt vildt. Udgivet 2008, ikke? Mange, mange sider, og de er totalt kyndige i det her. Det er det, jeg vil sige. Det er næsten 400 sider. Og han bliver lidt nervøs, ikke? Fordi at, han er still going strong, kan man sige. Han er helt vildt op i tiden. Der er rigtig mange, der bruger ham til alle mulige ting. Altså, det er svært at komme her og fortælle om, måske, hvad det hele handler om. Men jeg vil godt lige sige, den her, da jeg forfattede den her oversat, så vidt jeg husker, at Søren Gosvig, Talens forfatning, det er jo hans tiltrædelsesforelæsning. Ja, på dansk ved Søren Gosvig, som i øvrigt rummer, må man sige, det er jo enormt smukt, det er enormt dejligt. En beskrivelse af Gosvigs møde med Foucault en dag i januar i 1981. Fra en samtale med Foucault. Virkelig dejligt. Virkelig fantastisk at læse. At Søren møder Michel. 3 år før Michels død. Nå. Men den her talens forfatning, synes jeg er vildt, vildt, vildt spændende. Og den bruger jeg faktisk på rigtig mange måder. Siden den er simpelthen en tiltrædelsesforelæsning. Holdt den 2. december 1970. Ja, The Order of Discourse hed den på engelsk. Ikke? Og der vil jeg også lige sige, ligesom med det tyske, jeg kan. Ikke helt det samme. Jeg kan lidt mere på tysk. Jeg kan intet på fransk, og der har jeg måske tabt en del. Det er der ingen tvivl om. Fordi for eksempel på et tidspunkt arbejder jeg sammen med Henning Silberbrandt. Han kan så rigtig meget fransk. Han får mulighed og lov til at oversætte et andet fantastisk bog af Michel Foucault, der hedder Klinikkens Fødsel. Udgivet på hans rejses forlag. Jeg kan huske, han siger, Henning Silberbrandt, at det er sin udfordring at oversætte Foucault, fordi at han er så præcis i sin måde at skrive på, så det med at finde et ord, der dækker for det ord der, er selvfølgelig i sagens natur rigtig kompliceret. Men jeg tror, det er en rigtig god oversættelse, den her. Den er faktisk ikke fået læst endnu, Klinikkens Fødsel. Jo, jeg er kommet lidt ind, op til side 30-40 stykker. Altså, det er en læsning af, hvordan er klinikken ligesom udvikler sig som en institution på en eller anden måde i vores samfund. Den her finder jeg faktisk meget senere. Sindssygdom og psykologi, det er en af hans meget tidlige bøger. Og den må man sige, den har grebet mig, da jeg læste den her, men det er også lang tid efter, jeg møder Foucault første, anden og tredje gang. Der må jeg sige, den æder jeg bare på en aften, tror jeg. Altså, det er helt vildt, når man citater her, ikke? Den er jeg rigtig glad for. Han er jo meget optaget af grænsefladerne mellem det normale og det unormale, altså om afvigelser, om den kulturelle forskel, om marginaliteten, ikke? Om det, den stemme, som er svær ved at få lov til at være til stede, kvad i forhold, at den på en eller anden måde er blevet minimeret, er blevet en minoritet, eller er en minoritet, ikke? Altså det må sige, han forsøger at undersøge det, som ligesom undslipper den hegelianske fornuftsudvikling, ikke? Interesseret i det decentrerede, i det afvigende på en eller anden måde, både som institutionel forankring, men også altså som for eksempel netop klinikken, eller de syge, altså anstalterne og sådan noget, det kommer vi tilbage til om lidt, ikke? Men jeg får også fat i den her, den kommer faktisk først på engelsk til min hånd, The Archaeology of Knowledge. Så jeg har ikke rigtig fået læst på det tidspunkt, men så kommer den faktisk på dansk også, Vidensarkæologien, ikke? Som jo, kan man sige, er Foucaults egne tanker omkring, og bemærkninger omkring, hvordan han arbejder, altså hvordan han ligesom får undersøgt historisk, så at sige, produceret en anden form for fortælling om, hvad det nu end er, for nogle emner, der interesserer ham, og det, der primært interesserer ham, det er jo sådan nogle diskurserne, hvad der ligesom distribuerer diskurserne, eller hvordan diskurserne administrerer det, han kalder for subjektpositioner i et givet diskursivt felt, eller skråstreget formation, så sad i, hvordan de brud opstår også, ligesom, jeg forestiller mig stadigvæk, og det er nok der, jeg får lidt tæsk af nogle Foucaultianer måske, jeg forestiller mig stadigvæk,
en noget almindeligt forståelse af arkeologien. Ikke i retning af et arke, som det første princip, men ligesom lagene, hvis man er arkeolog, og man er interesseret i, i at studere sådan forskellige aflejringer hen over tid. Ikke? Jeg tror ikke engang, Foucault tænker det vertikalt, sådan, som om at det, man kommer dybere, man kommer længere og længere ned til noget mere oprindeligt. Fordi han er ikke en oprindelighedstænker, men det, han så ser, det var forskellene på, kan man sige, de mørkere linjer, for eksempel på en skrænt, og så de næste linje, hvad er det, der har gjort forskellen? Hvad var det, der forårsagede, så at sige? Hvad var betingelserne, fremkomstbetingelserne? Ikke kun fremkomstformerne, men fremkomstbetingelserne for, hvorfor så at sige, at den lysebrune streg for eksempel på skrænten, ikke, er blevet mørkebrun. Der er ligesom en forskel der, ikke? Og det opererer han og undersøger han på, så at sige, på et diskursivt niveau. Det vil sige, at udsigelserne ændrer karakter hen over tid og sådan nogle ting der. Og der er han måske uhyggeligt god til at finde citater rundt omkring, så han ligesom understøtter sine beretninger på baggrund af. Så vi kan tage den her som overvågning og straf, ikke? Overvågning og straf, fængslet. Fængslets fødsel, ikke? Overvågning og straf, ikke? Disciplineringshistorien, der må man sige, der dukker også en som Nietzsche op baglæns, ikke? Vi har hele her, i den her har vi hele det her med panoptismen, ikke? Altså panoptikon, og hvordan magten, den moderne magt får, ligesom det er sgu Anders Fogh Jensen, der har skrevet indledningen her, så han er allerede på banen, det er rigtig godt. 2002, ikke? Overvågning og straf, den skal simpelthen læses. Jeg har simpelthen ikke fået læst den hele nu, og det er også lidt pinligt at tilstå, men det har jeg altså ikke. Jeg lige tage hele den og stak herovre, sådan der. Men altså, prøv at se her. Den her, ikke? Og det var noget af det sidste, jeg har gået i gang med. Jeg vidste godt, at han havde lavet sin doktorafhandling, Galskabens historie, mand. I den klassiske periode. Og den havde det faktisk været dårligt med at læse. Noget op til side 250. Jeg er simpelthen så rørt over det, noget han har fået læst. De vanvittige, hvordan de er blevet behandlet, altså, og formentlig stadig bliver det nogen steder i verden. Så de er bare blevet sat til side, og der er protokoller, han undersøger. Han er utrolig i sit noteapparatur, altså det er jo usædvanligt, ikke? Og så skriver han bare så sindssygt smukt, at man er fuldstændig grebet. Altså jeg sad jo og var helt vildt trist til mod det sidste, tror jeg simpelthen blev skør i bolden af at læse noget her. Så man simpelthen lægger den lidt til side, og jeg mangler stadigvæk nærmest over halvvejen, ikke? Altså sådan næsten halvvejs igennem. Galskabens historie, jeg er ikke færdig med den. Men han er så færdig, den er vildt flot. Ja, så er han slet ikke rigtig kommet ind i det her, sådan, men det er nogen, som han arbejder med lige til det sidste. Han så at sige, viljen til viden, seksualitetens historie, ikke? Bind 1-3. Bog 1-3. Viljen til viden, brugen af nydelserne, den har været til gode, omsorgen for sig selv, selvomsorgen, ikke? Og skal vi også lige det med, de kommer jo ud nu, som jeg vil ikke sige skidt fra en spædkalv, men altså prøv lige at se her, ikke? Så kommer der sådan nogle forelæsninger, der har holdt det i 778, ikke? Boom, så kommer den her, der skal lige ind kigge lidt på, ikke? Noget med sikkerhed og territorium og befolkning, og begynder at læse lidt på den noget. Og det er umiddelbart nogen, som har både har fået samlet hans altså forelæsningsnoter, de bliver optaget på bånd også, ikke? Og så hans egne noter, og det er her, vi finder noget omkring biomagt og biopolitikken og sådan nogle ting der. Han er meget politisk jo, i sin måde. Sociale teknologier, selvdisciplinering. Den her har jeg lige fået fat i for nylig. Forelæsninger 1978 og 1979. Biopolitikkens fødsel. Prøv at se et godt billede af ham, hvor han sidder der og studerer. Utrolig fascinerende ansigt han også har. Meget smukt og meget æstetisk elegant også på mange måder. Den her var en, jeg fandt, fordi jeg skulle aldrig kigge i The Foucault Reader. Det kan man altid hvis man som sagt også under Hegel er i tvivl. Jeg har godt nok. What is enlightenment? Den der tilbage til den kære Kant. Truth and Power. Nietzsche, Genealogy and History. Den har vi også et andet sted. Og det er simpelthen med forskellige uddrag, ikke? Og mindre tekster osv. Space, Knowledge and Power. Ja. Det er det godt. Og så har vi selvfølgelig den her The Cambridge Companion to Foucault. Prøv at se et sjovt billede af ham der, ikke? Ja. Og der man er jo verdenskendt, det er jo ikke noget med det at gøre. Det er jo ingen tvivl om. Foucault's Mapping of History. Foucault and the History of Madness. The Death of Man. Or Exhaustion of the Cogito. Power / Knowledge. Ethics and Aesthetics. Ascetics. Foucault and the History of Ethics and Ancient Thought. The Ethics of Michel Foucault. Så kan vi videre, ikke? Kant og Foucault. Foucault og Habermas, ikke? Ethos. Heidegger og Foucault. Paul Rabinow. Prøv at se her. Og det er jo nemme her, man skal kende lidt, ikke? Paul Rabinow og Hubert Dreyfus, ikke? Det er jo nogle af kapaciteterne, ikke? Beyond Structuralism and Hermeneutics, ikke? Og der har vi faktisk også et forord her, ikke? Og et interview med Foucault inden, ikke? Det er noget af det sidste her. Hvor han jo ligesom kommer tilbage, det er 2 år før han stod, ikke? 82 kommer han ind på gaden.
42 sted, og der har vi jo ligesom fanget pointen. Han er meget optaget af subjektiveringen, altså hvordan de forskellige kræfter i samfundet for eksempel subjektiverer individerne. Hvordan den moderne magtform, så at sige, foruddisponerer handlefelter, distribuerer forskellige typer af positioner, som sagt. Altså en eller anden form for tanker om en diskursiv økonomi. En måde at forfordele eller administrere samtalefelter, kunne man sige. Kommunikationsrum og sådan nogle ting der. Super spændende og hypermoderne, ikke? Altså det er i forhold til i dag, super tidsvarende. Her er så lavet lidt andet. Jeg blev lidt nysgerrig på Religion and Culture by Michel Foucault. Det er faktisk nogle tekster, hvor han er lidt optaget af religion også. Faktisk var han også lidt nysgerrig på Zen. Der er for en lille en, der hedder Michel Foucault and Zen. A Stay in the Zen Temple. Det var jeg ikke klar over. Pastoral power, den har vi jo, ikke? Altså den pastorale magt, det var så super sejt ord at fyre af, ikke? I am not what I am. Foucault, Christian, asceticism, and a way out of sexuality. Ja, yeah, jeg skulle ikke læse dem alle sammen, men det var meget sjovt. Og selvfølgelig den her også. I samme dur, Foucault and religion, spiritual corporality and political spirituality. Det er ikke lige der, det er den vej. Det er ikke helt den vej, hvor... jeg vil ikke sige gængse, men den sådan mest... jeg skulle læse meget af den her bog, faktisk. Det havde jeg ikke glemt. The Politics of Silence. Så er det den her, det var en af mine gode gamle venner og kollegaer. Så sagde jeg, prøv at tjekke den der bog, Foucault Blanchot. Det er simpelthen lige sådan en lille nice en med Maurice Blanchot, The Thought from Outside. Og Michel Foucault, As I Imagine Him, er Blanchot. Og Foucault har skrevet om Blanchot. Så er det nogle spændende lille tekst der. Prøv at se, der var en lækker lille... A Man in Danger. Jeg lægger lige lidt layout her. Så kan man finde nogle af omkring. Super interessant. Og så selvfølgelig må jeg lige til den her også. En ordentlig mobbedreng af en... biografi, ikke? Om Foucault. The Passion of Michel Foucault. Og den har jeg fået læst en del i og kigget lidt i og sådan nogle ting der. Men jeg vil sige... jeg bliver ramt af hans tekst. Jeg bliver ramt af hans måde at se ud på. Hans måde at... Og man kan jo finde rigtig meget om ham på nettet nu. Man kan jo gå ind og høre en masse taler, han har holdt på fransk, og interviews og så videre. Han er vildt provokerende på mange måder, og ekstremt æstetiseret, og når du siger i dag, selviscenesættende på rigtig mange måder. Han har ligesom flair for at være i blitzlyset også, uden, synes jeg, han mister pondus, og uden han mister dybde i det, han siger. Altså, man tror på det, han siger. Han er meget overbevisende på en eller anden måde. Men jeg synes også, han er... Han har den her slanke, de slanke linjer på en eller anden måde. Han er enormt skøn at observere samtidig. Det er der også mange, der har skrevet om i forbindelse med nogle af de her forelæsninger, når man siger, at det er simpelthen, han skrevet ind i rum. Han er meget præcis, han er meget direkte og meget kan man sige, kortfattet. Han er ikke sådan en, der sludrer sig lidt igennem tingene og sådan noget overhovedet. Ikke? Ikke fordi der som sådan er noget galt med sludder, men han er meget jeg vil sige, korrekt. Det er han også præcis, er måske et godt ord for det hele. Men... jamen, jeg er specielt optaget af hans interesse for det her. Det er patologisk. Det er enormt inspirerende for mig. Det der med, at for eksempel i hans tiltrædelsesforelæsning taler han om, at der ligesom er tre vektorer. Det er så min udlægning, ikke? Altså, der er den her sådan inklusions- og ekstrusionsmekanisme i et givet diskursivt system eller diskursiv formation, som ligesom opererer på baggrund af fornuft og ufornuft, en af dem, ikke? Om det er fornuftigt, så at sige, det der bliver sagt lokalbestemt af den givende kontekst, så at sige, forudgående forhandlingsproces, er det fornuftigt, så må du gerne være med, ikke? Han har også en anden kode, som jeg snakker om, at tilladt og forbudt, ikke? Gør man noget, som er ved siden af de skrevne regler eller uskrevne regler, og gør noget forbudt, så rører man ud af det ikke. Vi snakker ikke kun af det legale felt, altså det juridisk, så at sige, bestemte, etablerede felt, men også i det legitime felt selvfølgelig. Altså, hvad kan du tillade dig at gøre, hvad kan du ikke tillade dig at gøre? Så er der sandhed, falskhedskriteriet, ikke? Eksklusion, inklusionsmekanismen, på en eller anden måde, som jo typisk har gjort sig gennem inden for den videnskabelige diskurs, ikke? Altså, man kan jo ikke bare... kom og sige hvad som helst, når som helst, og hvem som helst heller ikke. Det er ligesom en af hans slogans. Det er spændende. Altså, hvad er det, der så at sige, bestemmer, at nogen får adgang, så at sige, og andre får ikke adgang, ikke? Inden for given felt. Vi kan se den politiske diskurs. Altså, når man så er indenfor, så sige, snakker man og taler man fornuftigt nok? Er der en position til en? Gør man det, der er tilladt? Taler man i og for sig sandt, så at sige, lokalbestemt sandhedsbegreb? Så er der også nogle interne, så at sige, distributionsmarkører eller dynamikker, så at sige, som udgør det, som han for eksempel betegner som referencen, ikke?
referencen er jo ligesom det, der gør, at man så at sige kan styrke sin position i det givende diskursive rum, ikke? Hvis man har sine referencer i orden. Ikke? Det er der, hvor jeg er lidt glat nogle gange, skal jeg sige det sådan lidt personligt. Eller hvis man siger, at undersøgelser de peger jo på, at sådan nogle ting, er referencerne så lødige nok? Man kan jo sige, at hvis et politisk parti for eksempel kommer med et forslag til en lovændring, så bygges det som regel op på nogle undersøgelser, som ligesom viser og dermed også understøtter og legitimerer produktionen af de her kæder af udsagn, som i sidste ende så hedder en eller anden form for forslag til en lovændring af en eller anden art. Ikke? Og læg mærke til, hvordan folk så reagerer. Det er klart, de går altid efter undersøgelserne, går efter referencerne. Ikke? Er det ikke i orden, det er der, vi nakker om. Ikke? For nu at sige det helt kort. Der er også en anden ting, der er selvfølgelig også kommentaren. Ikke? Kommentaren til, det er jo en anden interessant vektor, eller sådan en dynamisk enhed inden for given diskursiv formation. Det er ligesom... man sidder til et møde, ikke? Og man siger noget, og der er ingen, der kommenterer på det, man siger. Men er der, men man bliver sådan set ikke rigtig hørt, og ens position bliver ligesom svækket. Altså, det er jo en form for deautorisering, kunne man sige, vel inden for psykologien måske. Man kan lægge ind der som en linje, ikke? Hvem kommenterer på hvem, ikke? Der er ikke så mange, der kommenterer på ham. Dem, så eksisterer han sådan set ikke. Hvem, også når man skriver bøger til hinanden, eller altså, kommentaren. Det er jo ikke bare ham der kommentatoren til en fodboldkamp, det er klart. Det han siger, det er det, der sker, hvis vi skal være helt vildt overdrevet. Når der er politiske kommentarer, flere forskellige typer, eller det er de samme. Altså hele det blik der, det fokuske blik, fascinerer mig rigtig meget. Så okay, hvad er det, der foregår? Det er stadigvæk sådan en intens, hvad er det, der foregår mellem linjerne? Hvad er det, der så at sige foregår i kulissen? Hvad er det, der bliver bearbejdet således, at nogen eller noget kan siges på nogle bestemte måder, et bestemt sted, i et bestemt tidsrum, ikke? Og det er det, som han interesserer sig for, det der sådan udtrykket, så at sige, som en selvstændig begivenhed. Men det er også, hvad det er, der forårsager, at det udtryk kan komme til udtryk, som sådan. Og på bekostning kan man sige, at så mange andre forskellige typer af udtryk, det interesserer mig selvfølgelig også, hvordan hele den her diskursive dynamik og hele den her form for vidensprocesseren, legitimeret vidensproduktion af forskellige art, hvordan den også spiller sammen, kan man sige, med magten. Ikke? Og når jeg ikke fik sagt det så klart og tydeligt i forbindelse med Nietzsche, altså viljen til magt, ikke? Skal vi bare lige tage den fra det tyske, machen, det er jo en gøren, det er en vilje til at kunne gøre mere. Det er gøren, det er ikke kun en repressiv magt for opfattelse, Foucault har. Det siger man, at den tidlige Foucault har, det er en klassisk måde at udlægge ham på, ikke? Og sige det sådan, der er magt i spil mellem mennesker, sådan er det, ikke? Men det er jo ikke kun et spørgsmål om gensidig undertrykkelse, som for eksempel som Sartre snakker om, at det er to transcendenser, altså overskridende faktorer, som ligesom hele tiden kæmper om at dominere den anden. Det er ikke kun en dominans, spørgsmål om dominans. Der er repressive magtformer, men der er selvfølgelig også, kan man sige, mere moderne magtformer, som på den måde adspreder, hvad kan man sige, handlerummet, ikke? Altså forudtegner handlemulighederne, genstandsfelt, vi kan kalde det kontekstualiseringer, vi kan kalde det rammesætninger, vi kan kalde det mulighedsfelter, ikke? Hvor så at sige, en strøm kan flyde hen, hvor en kæde af udsagn eller disputter eller lokale diskursive anordninger, så at sige, kan placere sig som nogle ting der. Ikke? Helt konkret, der arbejder han jo faktisk på at give de indsatte i de franske fængsler en position, så at sige, i det offentlige rum, diskursivt rum, ikke? Altså der var, de led ligesom en dobbeltstraf, men det var de formentlig var sat inde, fordi de havde gjort noget, som i for sig var ulovligt, men de blev ikke hørt, og det der med at få taget sit sted at tale fra, ikke? Hele det der, sådan, synes jeg er enormt spændende. Også, man kan også se det helt lokalt. Altså, det der med, hvis der er nogen, der er svært ved at komme til syne i et sprogrum, så at sige. Hvordan kan man understøtte, at deres position, så at sige, og deres taleposition, deres subjektposition, kan blive tydeligere, og måske også kan blive ændret, så man ikke bare taler, som alle de andre positioner taler osv. Det er det. Så jeg hører, han er ekstremt optaget af, ikke? Både af historiske grunde, ikke? Altså når vi snakker fængselsvæsenet, vi snakker klinikken, vi snakker galeanstalterne osv., ikke? Altså alle de marginaliserede, dem som i for sig også er meget interessante i forhold til den store fornuft, er alle også normale, ikke? Altså når vi befinder os imellem fornuften og ufornuften, mellem det tillader og det forbudte, imellem det sande og det falske, de her sådan så at sige usikkerhedszoner, frustrationsfelter, ikke? Der ligesom ligger i det, jeg kalder for den foucaultianske trekant, ikke, på en eller anden måde. Det har altid optaget mig fra den dag, hvor jeg fuldstændig forsvandt ind i ordene og tingene. Så hvis du ikke har hørt om Foucault, så fyr den af, giv den gas. Altså, han er stadigvæk ikke fuldstændig blevet skambeberet endnu. Altså, han er ikke fuldstændig endevendt. Der er rigtig mange steder endnu, og det vælter jo stadigvæk op nordpå her fra Frankrig i oversættelser, dansk og engelsk. Så der er faktisk også en industri, ikke? Han bliver solgt, ikke? Hans bøger, hans tekster, hans værker osv.
Det er rigtig godt. Så en virksomheds akademiker inden for det socialvidenskabelige, for det humanistiske område, støder ind i Foucault, vil møde ham på en eller anden måde. Ikke? Vi har hele den, kan man sige, den diskursive analysetilgang. Ikke? Altså, vi har diskursteorien. Ikke? Han er også ikke som den eneste overhovedet, men han er også helt klart en vigtig personlighed inde i den sammenhæng der. Så lurer det lige af, lurer det af.